Hvor blev den af dig? Ej, den er pist væk. Hej. Ej! Ja. Mere. Er det med lyd på, eller det? Yes. Ja, okay. Så watch your mouth. Der var den anden. Au. Skal trykke den ind? Ja, sådan. Nej. Jo, du skal passe på dig selv. Du må ikke stikke på dig selv, for så gør det rigtig af. Hui! Men der. Ja, bedstefar henter. Ja. Bedstefar henter, ikke også, Patrick? Se, nu kommer han med begge to. Sådan. Øj, hvor er du heldig. To, ja. Er det sjovt, Patrick? Er det sjovt? Det er fuldtidsarbejde for bedsteforældre. Det her. Så lige tur. Og mere. Ja, nu er mere. Nu bliver den af, når det står her. Den griner du bare alligevel. Værsgo. Du slet ikke ramme den her. Du skal pege mod den der. Jeg prøvede også på den. Du skal ramme skydeskiven, Patrick. Men det er nok ikke nær så sjovt, jo. Du skal ikke trykke på den imens. Så prøv at tage den. Der kom du lige bedste ord med Ej, jeg tror, man skal ramme i øjet eller sådan noget, hvis det går. Det er heldigvis. Det er igen. Sæt over det. Og mere. Der kommer en der. Bedstemor hentede en. Ja. Kan du prøve at ramme skiven der? Den der. Se, hvis du sigter på den. Så tryk. Ja, prøv du bare at trykke, så holder jeg den. Så tryk. Nej, du skal trykke. På den røde der. Nej, den er lidt for høj. Prøv at trykke der. Det var tæt på. Den der. Ja, det var tæt på. Åh. Ja, jeg skal lige sætte den ordentligt fast igen. Ikke? Værsgo. Hvor har vi den rigtigt? Sådan der. Så sidder den der. Nu skal den lige dreje lidt. Okay. Den der. Ja, du er god til det. Sådan. Du skal løfte den Den op. der. Ja, nu får vi den der. Hvor bliver den af nu? Jeg tror, den er herovre ved mig. Der, hvor Mambo er. Ja. Jamen, jeg tager begge to så. Okay. Sådan. Ja, der var den jo. Bingo! Lige lidt. Bingo! Au. Det var flot. Det er noget af det sjoveste legetøj, han nogensinde har leget med, synes jeg. Det er sjældent, han griner så meget af... Ja. Og blive ved. Ja. Det kan du ikke. Ja, lige på hånden jo. Nå, så din egen lille hånd. Au, og så mere. Wow. Kan du rejse skydeskiven? Det må der gøre, ikke også? Ups. Der ligger en på bordet. Kan du se den? Det var meget, meget fint. Den skal helt ind, og du skal ikke trykke imens. Kan du blive ved med det? Så ikke noget, der er med tår nu? Det gider han da overhovedet ikke. Og med. Skal den med? Skal den med ned? Nå.